I did watch some. Jeg ser, hvor farligt det er lige at lege med sådan en kat. Vi ses. Nå, så fik du lige den der. Ej, hvor er du frækker. Nå, så er der ikke mere. Vi ser, hvor ligger Floppy. Hvad laver vi, Floppy? Ligger du og sover? Hvad?